Skal vi gøre det? Sætte dem i rundkreds? Nej. Det vil være synd for gidserne. Ja, jeg ved det godt. Jeg har et nummer til dig her, du skal ringe til. To sekunder, jeg skal lige ned og skrive ned på. Yes. Jakob. 79. 79? Yes. Og hvem er det? Det er P15. Det er P15? Okay, yes. 15. Godt. Super, farvel. Jeg sidder mod gidslerne. Ja. God dag. Farvel. Jeg er lige blevet viderestillet til en anden, altså. Viderestillet? Det skulle selv en... Det skulle da sådan noget borgerservice lort. Yep. Kan du så også indtaste nem i det og alt muligt? Nej, super ikke. Nej, men jeg synes, det er for dårligt. Så fordi man prøver at skaffe lidt penge, så bliver man videre stillet, og så skal man logge ind på parole.dk og logge ind med ID, nem ID der, for hold kæft, mand. Så det skulle være svært at give den til, hvis man skal til at registrere sig. Skal du lade på borgerservice? Det er P15. Nu er vi jo lidt akavet, at nu skal jeg også i gang med en sag. Ja, ej. Så det sidste nummer, du ringede til... Undskyld, vi så bare ihjel, så. Vil du være se over det? Nej. Så. Jamen, nu jeg vil ikke høre, om du hellere vil snakke med hende, den kvindelige betjent, i stedet for mig. Så sagde jeg sgu ringe til dig. Der var lige lidt misforståelse der. Ja, okay, altså, vi ses. Ja, hej. Jeg er altså blevet videre stillet igen, altså. Altså, hvad fanden kan du foregå der? Nå, jamen, jeg kan forstå på det hele, at de, Jeg bare skal, som vi skal forhandle. Ja, det skal vi altså. Skal vi? Okay, jamen, det lyder bare helt perfekt. Super. I siger 100.000 for 4 gidsler? Ja, det vil vi gerne. Det vil jeg rigtig gerne, okay. Ja. Hvis du vil røve nogen, så er du der over 18 år gammel, og du kører bil. Hvorfor tror du det? Fordi det er ikke normalt, at en under 18 år, han kører bil. Åh jo, har du ikke hørt den her historie om en eller anden fra nede i Afrika, der var 16 år, og han stjal bil og... Prøv at høre her, nu er de jo i sort. Så men når man er kriminel, så man sgu da ligeglad med, om man skal være 18 eller ej. Man lugter lidt makrel ham derovre. Hvornår kommer vi fri? Jamen, når politiet, de gider at reagere. Er det? Ja, klar jeg. Hej. Nu er jeg fuld på. Ja. Ja. Det lyder godt. Jamen, I siger 100.000 for alle gidslerne? Yep. Okay. Og vi kan godt tænke dem i hvide. I hvide? Ja. I kunne godt tænke dem i hvide? Ja, vi vil ikke have dem i sorte, fordi så skal vi til at hvidvaske dem alt muligt. Til at have dem i sorte? Og så er det kun 70%. Ej, det passer ikke. Okay. Jo, det er rent nok. Så skal okay. Vi 30% af nemlig. Så hvide skal I have 100.000? Ja, det vil vi gerne. Okay. Jamen, og I havde 4 gidsler, det er for alle gidsler? Ja. Jeg skal høre, hvordan tænker I, vi gør det her? Jeg tænker, at I kommer ned og giver os pengene. Og så står der en lille noteblok foran os. Hvor der står, hvor gidslerne er hen, og så kan I køre derop. Så vi afleverer pengene, og så skal vi finde gidslerne bagefter? Nej, det er jo ikke skattejagt, vel? I ved allerede, hvor det er i forvejen. Jeg kan godt sige til os, det bliver bare lidt sent, fordi I skal helst ikke lige finde os. Ah, det skal være sådan, så vi udleverer dem samtidig. Okay, det skal være sådan, så vi udleverer dem samtidig. Ja, det vil sige, at vi går hen med en koffer til jer, og så giver I, giver I os gidslerne. Men kan det ikke være sådan, at samtidig med, at du giver os pengene, så giver vi jer, hvor de er henne. Og så kan I komme op og hente dem. Men så er jeg jo ikke sikker på, om I bare smutter med dem igen, og så skal I have dem. Ja, vi tror ikke, altså. Det er 15. Okay, vi siger det sådan her. Du skal ikke aflevere os nogen penge overhovedet, før gidslerne lige skal køre. Men mine mænd, de er der altså ikke, når I kommer. Okay, så det du siger er, at vi får gidslerne først, og så bagefter skal vi give pengene. Hvordan vil du gøre det? Altså, gidslerne og os, vi er ikke samme sted. Vi er faktisk hver sted sted på øen. Så siger du godt. Okay. Det er, at du kører op. Eller ser du ikke, du kan stå hernede med mig og mine gamle kollegaer. Og så kigger jeg nogle patruljer, og på vej op til gidslerne. Og mine mænd, de står sig i nærheden af de gidsler. De står ikke præcis på dem, men de står i nærheden af dem. Mm. Og så kan I køre ind, og så er gidslerne der i 2 varevogne. De 2 varevogne er totalt fyldt op med gidsler. Så står de ind i de 2 varevogne. Ved du hvad, jeg hører lige min overordnede om det.
Klæder orden? Okay, ny plan. Ja, det bliver sådan, at hun vil ikke udlevere pengene. Hun har sagt ja til de 100.000. Og jeg har sagt, at vi gerne vil vide. Og det ser hun lige på. Men hun vil ikke give os pengene, før hun har set gidslerne. Så jeg har sagt, at I er ikke i nærheden, når gidslerne bliver udleveret. Altså, når de kommer op til gidslerne. Så det I gør, det er, I, når det er, jeg siger til, så finder I bare et eller andet busk, eller et hus, eller et eller andet stå i et baghave, jeg er lige glad. Og så står I bare og kigger på dem, og så når politiet kommer og har taget gidslerne, så løber I så og skifter tøj samtidig med, okay? Jamen, sige, Freddy, du skal køre derned, og så... Det gør bare... Hvad? Skal jeg køre derned? Prøv lige vent. Hvad siger du, Jeffy? Det gør bare at tage gidslerne. Jo, ja, så skyder jeg, eller de giver os penge, det. Hvordan ved du det? Nej, men så kan de jo se gidslerne, så kan... Hvis de går for langt væk, så kan de taste dem begge to. Og så har de to nede, og så ruller de jer. Så de eneste, der kommer væk, det er mig Kurt, fordi de ikke ved, hvor vi er. Så det er en ret dårlig idé. Det er en dårlig idé, ja. Så jo, har du ikke nummer på den nærmen, lige... så holde i øje, eller at jeg slår lidt? Jamen, ja, men så ruller de stadig jer to. Lige snart de er gislerne, så skyder jeg de jer, fordi så ved de, at så er der ikke flere gisler. Så skal vi have delt gislerne ud. De får den ene først, giver os pengene, og så får de den anden efter. Okay, den varevogn, I bliver så. Og den anden varevogn, I kører et eller andet andet. Ja, selv til os, det må I også gerne. Så det må I ikke, hvis der er ikke plads. Jo, det må I gerne. Så den ene slagvogn, det kan være den Martin sidder i. I bliver derop og venter til, viser til. Og Jeff, du kommer så herned. Og så lige så snart de har set gidslerne hernede, hvor vi forhandler med dem. Prøv at så det lige gør, det er, at så sidder du derinde i Sultan sammen med mig og Almas. Og så kører vi ned til Kul, hvor vi så flygter og skifter tøj. Hvorfor skal Martin så blive? Forstår du ikke? Altså, det må jo godt være dig, der bliver også. Det må du gerne. Fordi altså, de vil gerne tage nogle livstegn. Og så kan vi klippe dem, fordi vi kun har et billede. Okay. Det er derfor, og de vil ikke kunne lade være penge, før de har set, at gidslerne er okay. Fordi at de slår på os med de billeder. Jamen, hvis de vil se gidslerne, så kan de jo også bare tage dem. Slip det fri. Nå, jamen, det er også derfor, vi har lagt den plan, chef. Jeff, det er derfor, du kører ned med en eller to gidsler. Nu kan jeg ikke huske, hvor mange vi har. Jamen, så er du lige... Tager... Har vi to gidsler? Nej, fordi så... Kun dig med to gidsler, og så bliver Martin derop, så afleverer vi to gidsler, vi får pengene, og så giver vi GPS'en til, hvor de to andre er, imens Martin ja. Kører her til Freddy. Fordi så ved vi, at vi har to omgang gidsler. Ja. Så bliver jeg stående her. Okay, Martin, du kører så ned til os. Okay, så... Vent. Forhandlingerne er ikke på plads endnu, det vil sige, at jeg gør ikke noget. Det her det er bare rent tankegang. Bo, du kommer først herovre. Nej. Jeg synes, du skal tage ham, der med det gode år. Den er siddet sammen med ham der, okay. Ja, Bo, hvad var det? Du har Samsung? Ja, du har iPhone? Ja. Der er med de grå hår, rest op. Du skal lige se en. Ja, ja. Jo. Du, kom her. Åh, oh, nej, jeg skal være tilbage med ham, den dumme. Ja, du er Samsung eller ja, iPhone? Det beklager jeg. Jeg har iPhone. Åh, oh, men. Må ikke få lunde din kniv, så stikker jeg ham noget, så tør jeg straften. Du får også lige de simkort her, som du blev. Som du putter i bagefter, når du er ved hente, når du bliver sat af i politiet. Okay? Ja. Yes. Må jeg få min telefon inden vi går over til ham? Nej, jeg skal ikke dø. Jeg skal væk. Ja, jeg skal væk. Du kommer også væk herfra. Nå, men så kommer I fri nu her. Så undskyld forstyrrelsen. Hallo? Ja, hvad så? Hej. Vi snakker lige med min medkollega om, hvad vi gør, om planen er okay. Jamen, jeg skal vække alle de her planer gennemfrisket igen. Ja, jeg har gidslerne et andet sted. Lad os bare sige det på et sted. Det måske være Pelito. Jeg har gidslerne Pelito. Ja. Så mødes vi. Eller en af dine andre mænd. Så mødes vi. Måske i Sandy eller Midtby. Og så får mine andre kollegaer GPS'en til de gidsler. De henter så gidslerne, og når de har hentet gidslerne, afleverer vi de 100.000 hvide danske kroner. I får først GPS, når I har afleveret penge. Vi får GPS'en. Med det samme. Så der bliver hyppet heroppe. Både med gag på roller og alt muligt. men du kan godt høre, ikke også? Altså, det stemmer ikke lov i. Hvad siger du? Hvordan kan jeg være sikker på, at I ikke tager gidslerne før tid? Fordi at vi er politiet. Ja, det var sgu et dårligt grund, at jeg har hørt længe, bare fordi I er politiet, altså. Ved du hvad, kan du ikke ringe tilbage til mig om 20 minutter?
Jeg kan fandme ikke rent 20 minutter langt, de gidsler lige har ventet længe nok, altså. Vi har nogle gidsletager her, der vil have 100.000 for 4 gidsler. Det skal være hvide penge. Vi kan ikke sige 100.000. 25.000. Nej, men det er 100.000 for alle 4 gidsler. 25.000 for alle gidsler, det kan jeg altså ikke få. Nu starter vi lige nu forhandlinger her, ikke også? Vi siger 100.000, I siger 25, jeg siger 75. Nu skal du høre her. Hvad med, hvis vi siger 50.000 for alle 4 gidsler? Prøv at jeg kender godt ham 03, der ikke også? Altså, han er ikke selv nær. Så alle de planer, som vi har lagt... I får fri passage og 50.000. Altså, I slipper væk med 50.000. Det er hurtigt 150.000, der er tjent der. Det kan du altså godt gå med til. De planer, vi har lagt... Men de gidsler der, jeg troede ikke 03 eller det var der. Så nu er han så, så nu gør vi det på vores måde. I kommer her lidt aflevere pengene. Vi gør ligesom sidst, vi siger hvor gidslerne er henne. De kommer hen og tager gidslerne. Vi slår præcis det samme sidst, hvis det virkede, hvis begge parter. Super, vi gør det igen. Er det her sket før? Det er sket før, ja. Jeg kommer til at foregå på den her måde, som du foreslår til at starte med. Ja. Ja. Super god idé. Jeg har selvfølgelig en kollega med mig, for jeg kan ikke komme alene der. Ja. Okay. Ja. Men altså hvide eller sort penge, vi taler om? Det er hvide penge. Det sagde du også selv. Se hvide penge. Super. Du sagde hvide Jamen, penge. Jamen, skal vi så ikke sige... Lad os sige 75. Det kan vi godt. Vi giver 50.000. Det er altså... Altså, så lad os ind på 65. Siger du 65? Ved du hvad, så siger jeg 55. Så siger vi 60. Så ender vi på midten. Det er i orden. Vi 55. Var det det, du sagde? Jamen, så lad os sige 55, hvis det er hvide. Så er det okay. 55.000, og de er hvide. Ja. Hvis det sagde man også. Det de er hvide, og det er 55.000. Okay, super. Det er godt. Hej. Skal vi ikke lige få lavet, hvor vi skal mødes og sådan noget? Jo, det er måske en del. Men jeg skal lige snakke med en kollega. Ja, det er orden. Kan du måske skrive en besked til mig om, hvor det foregår henne? Jeg ringer til dig om 2 minutter. Ej, vi siger 1 minut præcis. Altså, okay. 28 ringer til dig præcis og siger, hvor du er henne. Du har 30 sekunder til at fatte, at komme herned med penge, og I får at finde ud af, hvor gidslerne er henne, okay? Okay, jamen det ved jeg ikke lige, om jeg kan nå. Jeg skal gøre min bedste, okay? Du har 1 minut for nu af. Yes, hej. Okay, standardplan. Vi kører den standardplan, som den blev blandet til at starte med. 03 er på arbejde. Han er lazy patient gange max, så vi passer godt på siderne. Så vi skal ikke køre den alligevel? I kører ikke derned. I bliver, hvor I er. Okay. Ja, okay. Så skal vi have en bil til, at vi kan køre væk. Ja, det har vi også. Kan vi bare tage det trippet? Og jeg har aftalt med 55 hvide. Så sender du dem, kan GPS herop til? Vi lægger en notesblok med GPS'en. Okay. Og så ved de, hvor det er henne. Og så kommer de op, og så siger jeg, radio! Og så løber jeg derfra. Okay. Og så kører vi ud til kund, og så kører vi væk, og så møder vi op på modsædet. Og så stiller vi penge ud, og så fejrer vi med champagne og sådan noget. Okay. Skøn jer. Det er fandme synd for de gidsler her, og det er, at de har fået gagballs i munden og alt muligt. Og jeg har fortalt den samme historie 3 gange. Okay, så det er sgu blevet lavet om igen. Nå, for så politiet, de kommer sgu herop og henter jer. Nå, for satan. Hvis I kan høre, hvad jeg siger, så sig... Der er en ændring i planen igen. Politiet, de kommer herop og henter jer. Ola har sagt 20 minutter, fordi de skal åbenbart lige alle sammen samles og have en kaffepause inden. Jamen for helvede, hvad sker der med 20 minutter? Jeg ved ikke, Er du klar over, hvor lang tid det er i uno? Det er meget lang tid, det var godt. Jeg skal nok også slå ved gidserne næste gang, det gør ikke noget. Ej, jeg synes du skal få alle... Okay, jeg takker. Ja, nu er vi ikke færdig med det her endnu. Det er selvfølgelig rigtigt. Det er meget vigtigt, at du ligesom lige... Så sikrer dig for, at vi ved, at politiet er på vej. Jeg siger, sender lige på vej. Eller når vi har sagt det til dem, så siger jeg lige til. Så må I finde på et eller andet. Okay. Vi har en bil herinde, men Martin han er ved at skifte det der forlygtige væske. Så jeg ved sgu ikke lige, om jeg den tror, det hedder bremservæske. Nå nej, det var blinklysvæske. Eller hvad hedder det? Blinklysvæske. Jeg har fået forhældet frem til 55.000 hvide. Der kommer kun en patrulje hen til os, og jeg siger til jer lige så snart vi har sagt lokationen, så I kan nå at gøre et eller andet. Ja, fordi det er nok en anden patrulje, der kommer her hen så. De er nok ikke en, de er nok mange.